Inden I spørger om det her, så hvis I kan høre nogle børn i baggrunden, så er det min søster, okay? Men der vil jeg vise jer, hvordan man laver et YouTube-baggrund. Først så skal du downloade en template, som jeg ikke gjorde, jeg downloadede. Altså, det var bare sådan, den har jeg ikke brugt. Så skal du åbne Photoshop, som du bruger. Jeg bruger Photoshop, det var meget, meget fedt. Ja, det er sådan, man prøver på. Så, ja, fuck det. Så skriver du, hvis jeg vil gerne skrive tutorials. Så markerer jeg det. Så gør det lige lidt så. Jeg vil gerne have det i 3D. Ja. Så bøjes lidt den vej der. Ej, det kan man vist ikke. Så skal vi bare bøjes den der vej der. Og så går jeg ud af 3D. Så tager jeg og roterer, transformerer den. Konverterer. Sådan. Det så bare ikke så fedt ud, så det skal man, det er ikke så, du skal gøre rigtigt. Du er bare nødt til, hvis du skriver det, du vil skrive, markere det, transformere, og så hvad du nu vil transformere det til. Selvfølgelig at gøre det manuelt, det er bare meget nemmere hvis man. Så trykker du på tekstulen igen, trykker den der, trykker på 3D, trykker ja. Så vil jeg har meget tit en 3D tekst på. Det er mega fedt at have 3D tekst. Jeg havde ved 3D tekster, det er bare at der er en eller anden random skygge på billedet. Det er fucking nederen. Her skyggefarve. Jeg skal ikke have nogen lille skyggefarve. Skyggefarven skal være den der farve. Farve. Den der. Farve. Den der. Det skal kun være den her. Jeg er ligeglad. Farve. Den der. Okay. Men hvorfor bliver den ikke sådan farve? Nej, det var det. Så jeg lader den tekst. Se, så kan du lige se det 3D der. Og så vil jeg skrive mit navn x ryb x. Og jeg kan ikke lave store små bogstaver med den her. Transformere den anden side, hvor det bare skal stå her. Så markerer jeg det. Så laver det til en 3D. Så bare sådan rundt. Så tager jeg og ja, det her ved jeg faktisk ikke engang, hvordan man gør det. Nå, det kan man ikke nu. Lige meget. Jo, så trykker jeg Control, så kommer den her frem. Hvorfor helt ikke? Trykker du igen Control, så trykker du på den. Og trækker den. Men jeg vil gerne have den lorte skygge væk. Hvor fanden var det, jeg fik det væk? Inde på 3D. Hvor er det henne? Kom nu. 21. Aktiv. Kom nu. Skyggen. Der. Nå der. Det skal være den der farve. Den der farve. Men min tekstur. Nej. Den der farve. Hvordan fik jeg det væk så? Den der farve. Nu bliver det i hvert fald mere den der farve. Så går du bare her grundlæggende baggrund. Sådan kan du lave mega fed baggrund. Det er faktisk, du kan lave alle mulige ting. Ja, du kan gå ind i toolen, så kan du lave noget, som jeg for eksempel godt kan lide. Jeg kan godt lide sådan noget der. Så lige går igennem der. Det ser så ikke fedt ud lige der, synes jeg ikke. Man kan lave mange ting. Det er vist noget, man kan gøre sådan. Men det skal vist være hvid, tror jeg. Jeg tror, det skal vist være hvid, ja. Så kan man gøre sådan her. Så kan der lytte længere. Man gør sådan her. Så tager den her tool her. Så hvis man tager, gør det sådan en gulagtig, en eller anden. Og den skal fade ud, det er sådan en rød en. Så gør man sådan her. Så lidt man kan gøre sådan her. Det kan jeg ikke helt ud.
Sådan der for eksempel. Det ser bare ikke helt perfekt ud. Sådan der. Der er den. Det ser bare ikke helt perfekt ud. Jeg kan ikke helt lige få det perfekte. Jeg kan bare ikke få det. Var det der? Det er der. Nej. Jeg kan bare ikke få det perfekte. Det kan jeg aldrig. Det der. Nu skal de finde den. Det er den der er mest. Jeg synes det er totalt klamt. Altså, sådan kan du gøre, hedder det. Sådan. Ja. Nu gør jeg alt muligt, du kan. Så det her kan jeg faktisk godt lide. At jeg lige tager den her tool, og så trækker. Hvad? Du skal bare fuck så meget af. Du skal bare... nej. Trykker på dig. Så skal du der. What? Du skal bare fuck af. Sådan der. Nej, den skulle rykke lidt op. Du skal bare... lige der. Sådan. Så har den her tool der, så trækker jeg sådan der. Det kan jeg godt lide. Det gør jeg først til sidst selvfølgelig. Så sender sådan ud. Så trykker jeg gem sammen. Der hvor jeg gerne vil gemme den. Jeg gemmer gerne på min harddisk. Den harddisk. Photoshop, så skriver jeg baggrund til xx xx. Og så template her, fordi jeg skal have en template. Og jeg tror den her kommer til at fylde over 1 megabyte. Så derfor, nu skal lige vente til det gem som. Gemmer sæt JPEG. Trykker gem, og jeg har den normalt der. Så gemmer den, der har den gjort nu. Så lukker du den ned. Så går du ind og finder den. Photoshop, der er den. Den fylder der, kan du se. Så går du ind på YouTube. Jeg er så medlem af DK, man kan det, hvis du ikke vidste det. Går du ind på din kanal. Min kanal. Og jeg skal nok sende en link til, hvad hedder det, til template. Der burde meget gerne hurtigt komme frem, så kan du se. Jeg har bare ikke lavet så mange videoer, og sådan noget, så jeg kan ikke se alt det her. Hvis du har lavet rigtig mange videoer, rigtig mange videoer. Herinde i feeden kan du se mere, her kan du se det hele, fordi der er længere hernede. Det er så skygge på den. Jeg synes det er så fedt at du kan se min gaming kanal her. Det er en fed baggrund, synes jeg. Nej. Ja. Jeg synes det er virkelig fedt. Ja. Jeg håber I subscribe og like, og hvis I kunne lide det selvfølgelig. Kun subscribe hvis I vil, så ja, vi ses.